Det der med, at man selv skal have lignet med, ikke? Eller mange andre fordomme omkring, at man selv skal ræse sin seng, eller hvad ved jeg. Det lever den dag i dag i bedste velgående, ikke? Mit navn, det er Niels Fennet, og jeg bliver 68 desværre meget snart, ikke? Og jeg er ejer af Cabinn Hotelkæden, som jeg har udviklet siden 1990. Udover dåbsattesten og det grå hår, er der ikke meget, der afslører, at Danmarks hotelkonge er fyldt 68 år. Det skulle da lige være konen, der gerne så ham tilbringe lidt mere tid i privaten. Min kone synes selvfølgelig altid, at man arbejder for meget, ikke? Og det er jo et problem i min alder, hvor mine venner og bekendte er blevet pensionister, ikke? Og de synes, at man er tåbelig, at man ikke render og spiller golf hele dagen, ikke? Men det er ikke mig. Jeg elsker at kaste mig ud i nye problemstillinger, forhandle med myndigheder og entreprenører og skabe vækst og forretninger og synergi mellem de ting, man allerede har lavet. Så det er mit liv, og det vil det være lige til the very end. Indtil videre er hverken snakketøj eller arbejdsløs gået på pension, og der foreligger heller ingen konkrete planer om en tilbagetrækning. Det er da klart, at man kan jo godt mærke af alderen, ikke? Man kan se sig selv i spejlet om morgenen, så siger nå, ja, men vi tager en dag mere. Du er med, ja. Ja, altså værelset her, det er jo det, vi kalder standardværelse. Det er faktisk vores grundkoncept, helt fra Danasvej-tiden, hvor du har en udmærket seng her, og så har du mulighed for at have gæster med heroppe, og en udtræksseng her, ikke? Men konceptet er jo, som sagt, de minimalistiske værelser, hvor der er alt det nødvendige for en god nats søvn, og derfor slogan All You Need to Sleep, ikke? Det første hotel blev bygget i 1990 på Danasvej på Frederiksberg. Niels Fennet havde dengang et rådgivende ingeniørfirma med 45 ansatte, men en bestemt idé blev ved med at plage ham. Mange år tidligere havde han taget et foto af en kahyt på Oslobåden, mens han var på ferie med sin familie. Jeg var fascineret af, at man, ligesom kahytskonceptet, ikke, hvor mine små børn, vi var på Norge, ikke, og tænkte, jamen det er jo ikke størrelsen ved værelset, der kommer ind på det. Det er de faciliteter, man putter ind i værelset, og den teknologi, der kommer ind i værelset. Og den kombination var i og for sig startgrundlaget for, at jeg faktisk allerede fra midten af 80'erne havde det her projekt liggende i skuffen. Alt her er specielt lavet. Og du spurgte tidligere, hvad Cabinn var, og hvorfor det skulle laves fra nyt af, og det her har du et godt bevis på, fordi du kan se, der er ikke mange huse, der har en væg, der går sådan som badeværelse. Det er faktisk en del af konstruktionen. Cabinn Hotellet kan du kun bygge, hvis du bygger nyt. Og al funktionalitet er indbygget i bygningen, sådan så at man netop opnår de optimale forhold omkring indretning og funktionalitet. Ofte er der jo folk, der henvender sig og siger, at de har en eller anden gammel industribygning, kan du ikke lave Cabinn der? Der må jeg sige nej. Og folk ringer jo også, at vi har en fantastisk beliggenhed i et motorvejskryds, ikke? Ved Herning, ikke? Så siger jeg, at det er ikke Cabinn. Cabinn er en citynær beliggenhed. 3 år efter Jomfruhotellet på Danasvej stod endnu et hotel klar. I dag ejer Niels Fennet 8 af slagsen. Og finanskrisen har slet ikke generet entreprenøren. Faktisk har vi de sidste 10 år bygget ca. 200 værelser i gennemsnit om året. Og så har vi det kronen på værket her, hvor vi sidder i dag, ikke, med 710 værelser som det største lavprishotel i Danmark. Og som vi nu udvider med yderligere et nyt koncept, der hedder Cabinn Apartments, til lidt længerevarende ophold, hvor vi bygger en lille køkkensektion ind i. Og derved får vi noget, som folk kan bo i en længere periode. Går du ind på et værelse på Danasvej og går ind på et værelse her, ja, så vil man ikke kunne se den store forskel i vores grundkoncept. Så kigger vi lige derovre. Det var det faktisk, ja. Det værelse, som vi står i her, ikke, det er så et kaptajnsværelse, hvor der er helt traditionelt der 2 senge, så Cabinn er meget andet end køjesenge og udtrækssenge. Altså i virkeligheden er det jo således, at økonomiværelset og standardværelset er for sig beregnet for en person. Men netop ved, at vi har de allerede ekstra sengene i rummet, ikke, så kan man altså få en ekstra person med for 130 kroner. Ikke? Niels Fennet er kendt som detaljernes mand, og det med at lede virksomheden fra et kontor, det har aldrig lige været ham.
Selv rengøringen tjekker han lige efter. Jeg kan jo på et splitsekund se, om der er et eller andet, ikke? Men altså, ellers er det jo fundamentalt. Ser spejlene flot ud, kromen er den i orden, ikke? Jamen, så må man jo også lige se en gang, ikke? Jeg kigger ned i toilettet, ikke? Jamen, det er da som om, det lige er helt splinter nyt, og sådan skal det altså bare se ud, ikke? Det er meget væsentligt for mig at besøge hoteller med jævne mellemrum og have en god kontakt til de ledende medarbejdere der, sådan så at vi er sikre på, at produktet altid er i orden. Også høre, om de har det godt, og de trives med deres job, det er utrolig vigtigt. Altså, vi er jo en serviceorganisation, ikke? Og vi lever af at yde service over for de gæster, der kommer her. Og det er meget vigtigt, at produktet er i orden hele vejen igennem. Og det er man nødt til selv at kontrollere. Men det er jo blevet en stor virksomhed efterhånden med 8 hoteller og over 2.200 værelser. Så det tager jo noget tid at gå det igennem, så det må man sige. Det hele startede med et foto, og måske netop derfor går hotelejeren altid rundt med et kamera i lommen. Det gør jeg i hvert fald. Jamen altså i virkeligheden, så kan man sige, at et billede, det siger meget mere end ord. Og det er også så utroligt nemt. Du loader det ind i din computer, så sender du det til rette vedkommende og siger, at de skal lige have lavet det der. Også meget idéer. Altså når man rejser rundt i verden, så får man jo altså idéer. Jeg er fotoman, kan man næsten sige. Ikke? Jeg tager i hvert fald næsten 100 billeder om dagen af forskellige ting. Det kan man overhovedet ikke rense af, åbenbart. Jeg skal nok få det af. Se, nu har jeg noget, jeg kan tage et billede af, forstår du? Ikke? Yep. Ikke? Selvfølgelig kan det da fjernes, ellers må vi sætte nye spejle op. Der er ikke andet at gøre ved det. Helt fra barns ben af har jeg altid beskæftiget mig med at skabe ting og udføre ting. Ikke? Og i virkeligheden så har jeg jo en underlig baggrund, ikke? Fordi jeg er jo finmekaniker uddannelse og læste til maskiningeniør, men dybest set altid beskæftiget mig med byggeri. Men som jeg altid siger, når vi har stillet det spørgsmål, det er, at en maskiningeniør, han regner i millimeter, ikke? Og en fysikingeniør, ikke, i træskolængder, og det er lidt mere nøjagtigt med millimeter. Det er måske derfor, jeg er mere detaljernes mand, end almindeligvis er inden for byggeri. Lavprismodellen er populær hos kunderne. Til gengæld har Niels Fennet lagt øre til mange mærkelige rygter om konceptet. Det der med, at man selv skal have lignet med, ikke? Eller mange andre fordomme omkring, at man selv skal ræse sin seng, eller hvad ved jeg. Det lever den dag i dag i bedste velgående, ikke? Men med 500.000 gæster sidste år, så er der altså også folk, som bliver klar over, at vi i virkeligheden er lige et hvilket som helst internationalt hotel. Iværksætteren tager nu ikke rygterne så alvorligt. I dag er vi jo yderst økonomisk godt velfunderet, ikke? Og vi har jo altså bygget det igen op fra nul, og det er jo kun fordi, at tilfredsheden har været så stor, så folk vil bo her, at det har kunne lykkes at skabe et så solidt fundament. Altså jeg vil jo uden at prale kunne påstå, at vi er det stærkeste hotelkoncept i Danmark rent økonomisk. Og det er kun fordi gæsterne har udvist den loyalitet, som de har vist over for vores produkt. Selvom Niels Fennet i dag har 8 hoteller, og senest har haft lejlighed til at samarbejde med den verdensberømte arkitekt Daniel Libeskind, er der stadigvæk masser af ambitioner tilbage i den 68-årige direktør. Særligt tanken om at bygge et Cap-In-hotel i udlandet har spøgt i flere år. Du kan ikke bygge et hotel, uden du har en byggegrund. Og de byggegrunde, der er til rådighed med de kvalitetskrav, vi stiller til det i udlandet, det er der mange kapitalkæder, som er meget, meget interesserede i at betale en meget, meget højere pris for. Og så kan vi ikke skabe det produkt, som vi gerne vil. Men det har da heller ikke været nemt med de byggegrunde, vi har i Danmark, men der er du bare lige på stedet og kan tage dem, når de er der. Det kan du ikke i Stockholm eller Göteborg.